Jo, så bare... Nå, skal jeg tage skoene af? Ja. Og lad nu være med at benægte, fordi jeg ved godt, at jeg selv har dem. Nå, du kan bare lige tage mine par sko her. Kig selv i dem. Ja. Men du kan bare lige give mig dem her engang. Så er det med ud. Du skal nok få dem tilbage, mester. Ja, skal der de der sko har været dyre. Det er bare Air Forces. Nej, der kan... Jeg har fået dem specielt lavet, mand. Med kamera inde i, mand. Ja, det kan man ikke. Selvfølgelig kan jeg det. Det er fysisk muligt. Nej. Jo. Det skal eddermame være et lille kamera, så de Ja, det er sgu da også sådan en mikrokamera. Det er heller ikke fuld hurtigt, det optager. Ja, men så kan du ligesom ikke record 24/7, vel? Godt, tak. Om jeg kan record 24/7? Nej, det kan det Der sidder batterier i, min ven. Det er nogen, jeg selv skifter. Jamen, det er jo et SD-kort, der bruges til at lagre pladsen. Det er det. Der er ikke plads til 24 timer. Der er jo, jeg ved, nej, det er derfor, jeg skifter, siger til jer, mand. Skifter strøm, skifter kort og det hele. Skifter batterier på det, ikke? Nu skal du ikke benægte, fordi du har taklet mig ind i en betonmur, vel, kammerat? Jeg har ikke taklet dig i en betonmur, jeg taklede dig næsten en. Som du kan se, jeg har det på klippet der, ikke? Ja, jeg ser det, ja. Ikke? Skal politiet ikke lyve, mand? Og så fandt jeg noget. Jamen, det kommer lige til. Altså, som sagt, så kan det jo, altså når det er sådan lille, så kan det ikke record 24/7. Det kan jo højst record i sådan 5 minutter eller sådan 2 minutter. Overhovedet ikke, altså det virker fint for mig i hvert fald. Du får lige skoene her. Tak skal du have. Så må du gerne lige bruge det kamera, hvis du kan vise mig det. Ja. Altså, jeg har ikke haft problemer med det, men det virker sgu fint. Skal jeg sende en klippet til dig? Så skal jeg nok hjem på min bærbar. Jeg skal nok hjem på min bærbar først. Det er jo ikke i din sko. Jo. Nej, det er det ikke. Det skal du bare lige give mig kameraet en gang. Ja, bare giv ham det så. Så skal jeg nok lige gå ud på vores computer og tage SD-kortet. Kan du godt downloade filerne ned så? Ja, det skal jeg nok så. Okay. Det kan jeg også gøre på min smarte tablet. Så skal man bare lige hænge. Tak. Nå, drenge, lad os se, hvad han har lavet. Hvis han siger, at de kan record så lang tid. Nå, ja. Hvad har du lavet hele dagen, jo? Ja. Med her. Nå, ja. Altså, jeg siger bare, at det... Du ved ikke, hvordan det fungerer. Det er ikke sådan, det er ikke sådan, det optager 24/7. Det er sådan, jeg skal... Nej, det er sådan, jeg skal klikke... Nej! Det er sådan, at jeg skal sætte det i gang. Ved du, hvordan et kamera fungerer? Kan det passe, at du har badet noget kage eller noget i dag? Fordi du havde fandme meget mel, der var i gang med at blive givet. Ja, du står og giver noget mel til eller andet her. Altså, vi ved jo tydeligvis ikke, hvordan mit kamera fungerer. Mit kamera fungerer sådan, at jeg selv klikker optag, når det skal optage, ikke? Jamen, så kan du jo lige, du sagde noget lige før. Nej, ja, jeg siger, det kan i teorien optage 24/7. Dog, så skal jeg selv, altså... Det sagde du ikke før. Det kunne godt være, at vi skulle have videre det her til en advokat. Ja. Eventuelt få en rensningsgodkendelse, så kan vi jo bare se... En rensningsgodkendelse på... Mel, eller om det er nogle euforiserende stoffer. Det kan vi hvad fanden er det, I snakker om? Jamen, det er kamera, du jeg har ikke noget... Jesus Christ. Dexter, hvad mener du? I kan jo ikke bare lave det sådan der. Nej, I kan jo ikke på ingen måde. Ja, det har han da. Hvor er I henne? De sidder, jeg siger, jeg har et på klip, at jeg bliver lavet vold imod, ikke? Ja. Så siger jeg her, I får lige mit kamera her, så kan I lige downloade filerne. Så begynder de, når vi kan se, du har lavet kokain i dag og sådan noget. Er det ikke latterligt? Jo. Nå. Shamak Omar, var det ikke sådan, Ali? Jo. Kunne man overhovedet se det på klippet? Nej, jeg har ikke sendt noget klip. Det er bare noget, de så finder på, mand. Ikke have, at vi skal få en rensningsgodkendelse. Nej, det er sgu ikke. Jeg har ikke gjort en skid. Der er ikke noget. Det er noget, I står og opdigter, mand. Det er det bare. Nej, det er det godt nok ikke. Når I står på jeres hvor er du som henne? jeg har sagt der, så
Vil du lade os tjekke dine biler igennem, eller skal vi kontakte en advokat og få en ansigt? Benny, hvor er du henne? Ja, gør det, fordi jeg har ikke en skid på mig. Jeg har ikke en skid på mig andet end opdigtet pis. Så hvis I kan sende mig filen med det, gå ind og download filen og send mig med det, så kan I få noget ud af det. Før kan I ikke få noget ud af det. Vi får lige fat i en advokat, og så kommer vi tilbage til Benny, hvor er du? Det gør I bare. Og du må tilbageholde sig i cirka 50 minutter mere. Yes, I finder bare en fil, hvor man kan se klippet, så sender I det til mig, ikke? Jeg har ikke brug for at vise dig noget bevis, der er lige her på dit eget kamera. Nej, det er det sådan set ikke. Lad nu bare være med at lyve, ikke? Der er lige her på dit kamera. Benny. Altså, dreng, jeg kan ikke magte det der. Jeg er for psykose af, I sidder og opdigte. Nej, I skal ikke engang sidde og grine, fordi I skal ikke sidde og opdigte noget for at metagame, for at få mig bollet. Fordi, hvordan ved jeg har solgt coke på Grove Street i dag, hva, Dexter? Det ved du kun, fordi du selv har været dernede. Jeg var dernede, og så bare en gun på dig, der begyndte du at løbe. Ja, fordi hvorfor kommer du ind der? Det gør man ikke som betjent. Nej. Jeg mener det, jeg kokser ud om lidt. Jeg bliver fucking sur over sådan noget der pis, fordi jeg har ikke en skid på mig. Du siger til at starte med, at det kan ikke record 24/7. Ja, nej, det kan ikke record 24/7 og sådan noget. Nej, jeg siger, prøv nu også at lave noget realistisk og fucking tro på, hvad man siger. Ikke? I stedet for sådan noget fis. Bare fordi du godt ved, at du har lavet vold på mig, og du har... Hvad snakker om? Ved mig, der gjorde den sådan en. Så jeg ved ikke, hvad du snakker om. Ja, og jeg siger, at jeg kan tilbyde at sende det der klip og sådan noget der. Jamen, så lige pludselig så har jeg jo kokain i lange baner og alt muligt pis. Nej, lad nu være. Det sagde Emil. Ja, lad nu bare være. Jeg skal bare finde noget. Og I kan ikke... Ja, vi ses, Benny. Ja, jeg går snart amok. Det er sådan noget der, jeg bliver nødt til at relog.